for nu lige at samle op på det der med velvære og hvad man vil. Altså, så som jeg tænker det, så er det lidt som om med en god lænestol, og man indretter den med nogle puder og så videre, og nu skal man sidde rigtig godt. Og det er altså det, man vil. Og hvis det så er helt perfekt, så sidder man også bare rigtig, rigtig godt. Men det kan jo være, at der sådan er lige en af puderne, der ikke... Der kunne være en af puderne, der ikke sådan... Ah, den sidder ikke helt rigtigt. Der skal lige rettes lidt på den pude, ikke, før det er helt perfekt. Og så må man jo rette lidt på den pude. Og så kan man så sige, yes, nu er det godt, ikke? Nu er det rigtig godt. Og det er nok sådan, jeg tænker den. Og det er så også der, jeg siger, at lad være at tænke reglerne som en lovbog, tænk dem som en række gode råd. Som ligesom er at sige, jamen, hvis det ikke føles, som om du sidder helt godt, så prøv at gøre sådan og sådan med en pude af den og den størrelse. Det er altså nogle gange lige det, der skal til. Prøv det en gang, og så se, om det er det, der skal til. Så altså på den måde. Men igen, der kan være så forskellige tanker om, hvad man ønsker og hvad man vil. Og måske har man den her drøm om at blive rigtig piberyger. Altså virkelig nå helt op der. Altså, hvor, altså som næsten er umuligt at nå. Ikke? Men altså fordi det er et ideal og et ideal billede, som ikke er specielt realistisk. Og spørgsmålet er, om de overhovedet findes. Altså, i det, den der sådan typologiske skitse der, pibefolkets spektrum, jeg har skrevet, der har jeg jo som øverste trin lavet den der piberygeren med stort forbogstaver i bestemt ental. Og findes han, eller er han en myte? Som jeg har skrevet det, der har jeg jo lidt givet det en humoristisk drejning, hvor jeg et eller andet sted indirekte skriver, at de findes faktisk slet ikke. Det er bare nogen, vi forestiller os. Det er vores ideale billede. Og at det er et ideale billede, og de egentlig findes de slet ikke. Og der er aldrig nogen, der har mødt sådan en. De har bare hørt om dem. Og eventuelt læst om dem i en anden bog eller et eller andet, men de har sgu aldrig mødt nogen. Altså, der er aldrig nogen, der har mødt sådan en, vel? Altså, jeg giver den humoristiske drejning, at jeg ligesom antyder, at han findes ikke. Og det kan man så overveje. Gør han eller gør han ikke? Findes der den her lille, eksklusive elite af de særlige få? Jamen, måske gør der. Måske er der nogle ganske, ganske få, der faktisk er den her lille, eksklusive elite af de helt særlige. Og jeg ved det ikke. Ærligt talt, jeg ved det ikke. Men i hvert fald, selvom det måske er et umuligt ideal, og et ideal, der er skruet op til det uopnåelige og helt urealistiske, måske kan det lade sig gøre at arbejde i den retning og sige, okay, det kan godt være, at jeg ikke når så langt, men måske kan jeg nå bare i den retning, et stykke af vejen, som måske ikke når helt derop, men er i den rigtige retning. Altså, og der ramler vi imod nogle ting, hvor det er meget svært at hitte rundt i det. Fordi her er noget, man kan næsten ikke
arbejde frem imod målet. Altså paradokset er, at man kan næsten kun nå målet ved ikke at prøve på det. Man kan kun nå det. Ja, det er fuldstændig paradoksalt, men det har jo noget at gøre med det der netop med hyggen og velværen. At hvis man ikke kan finde en ro og en hvile, en tilstedeværelse og et velbehag på lavniveau, jamen, så er det ikke noget, der bare kommer oppe på høj niveau. Så det der med niveauerne, det bliver noget rent ydre teknisk, og hvor det kun er det, kun er noget rent ydre teknisk, og ikke andet. Altså, man skal ikke forvente at sidde og sige, jamen, ja, jeg sidder og er rastløs og utilpas på lavniveau, men altså, når bare jeg kommer op på i rent ydre forstand, altså noget med at have optræning, en god rygeteknik og have nogle gode piber og nogle gode tobakker osv. osv. Ikke? At når bare jeg kommer og op der på høj niveau med det, så begynder jeg pludselig at få det rart. Sådan er det altså ikke. Hvis man ikke kan finde en ro og en hvile, en tilstedeværelse og et velvære i der, hvor man er lige nu, så er det ikke noget, der bare kommer. Så hvordan søren når man det der? Jamen, det er det, jeg siger, man kan faktisk kun nå det ved ikke at prøve på det. Fordi hvis man prøver på det, så stræber man efter et eller andet, jager frem mod noget fremtidigt. Og hvis man gør det, så er man jo ikke der, hvor man er lige nu. Og altså det er jo paradokset i det, at jage frem efter et mål, er jo i direkte strid med alt, hvad piberygning handler om og går ud på, og hele piberygningens væsen. Så hvordan kan man nå de højeste mål inden for piberygning, når man altså netop ikke kan jage frem efter dem? Jamen, man kan kun nå dem ved at det er jo altså ikke sådan en protestmæssig, jeg vil ikke, når jeg siger prøver at lade være, men jeg mener ved at være der, hvor man er lige nu. Det er simpelthen den eneste vej frem. Altså, vejen frem er at ikke prøve at have en eller anden vej frem for øje, men at faktisk sidde og sige, nu er det nu. Det her øjeblik er vigtigt. Det her øjeblik har gyldighed. Fordi det er sådan set det hele går ud på, at finde gyldigheden i øjeblikket. Og det kan man altså ikke, hvis man hele tiden er ude efter et fremtidigt øjeblik, jamen så har øjeblikket ikke gyldighed. Så er det kun et på vej. Det er ikke rigtig noget i sig selv. Og hvis man ikke kan få det til at være noget i sig selv, jamen, altså, ja. Og det er jo sådan især en, der er der. Og hvor at der er jo nogle meget, meget svære størrelser der. Og hvor spørgsmålet er også, har det et eller andet? Kan man på en eller anden måde ved at gøre et eller andet rigtigt og på den rigtige måde, kan man så ligesom fremme, at man når målet? Eller handler det måske noget om ens personlige forudsætninger? Altså, det er jo også sådan en eller anden, et meget svært besvarligt spørgsmål. Altså, jeg tænker nok lidt, at for at nå de rigtig høje
ting, så der kræves nok nogle særlige forudsætninger, vil jeg mene. Der er sikkert nogen, der vil være rygende uenige, men det tror jeg. Altså, der er jo nogle mennesker, som fra naturens side er, så er ret rolige gemytter og egentlig ret meget hvilende i sig selv. Og de har jo nok nogle andre forudsætninger end en mere urolig og rastløs rastløse gemytter har. Almindeligvis så et liv med piber og tobak, det begynder relativt tidligt. Det vil sige, når man er et ungt menneske. Og det vil sige, det er altså lige den alder, hvor de fleste ikke har ret meget ro på sig. Det er så lidt paradoksalt, men det er jo sådan, det er. Men selv der, altså, kan der være forskel og nuancer. Altså, hvis man bare vil sige, at sådan og sådan er en teenager, skråstreg pubertetsbarn, så bliver det en stereotyp. Fordi de er jo ikke bare sådan alle sammen fuldstændig ens. Der er jo også forskelle. Jeg var personligt meget urolig og rastløs. Altså nogle gange, jeg kunne slet ikke sidde ned. Og kunne overhovedet ikke slappe af i kroppen. Jeg var fuldstændig anspændt i kroppen, og rent bare febrilsk op og ned af gulvet. Frem og tilbage, frem og tilbage, og fuldstændig spændt i hele kroppen. Og helt... Altså, og det var så forfærdeligt, altså. Og jeg havde et forfærdeligt temperament. Altså, jeg var så hissig, så man skulle nærmest bare kigge forkert på mig, så gik jeg helt bananas, ikke? Altså, det var frygteligt. Fuldstændig forfærdeligt. Og hvis vi nu tænker os en, jamen lad os bare lige lege med den tanke, altså, og husk, jeg taler om en fiktiv person her. Det er ikke, at det er en, jeg kender, og så kan jeg ligesom sammenligne med det. Altså, vi taler om en fiktiv person her, men lad os sige, der var en, der var jævnaldrende med mig. Og som udover, at vi var lige gamle, så var vi også begyndt at ryge pibe samtidig. Det kan vi sagtens forestille os. Og lad os så sige, at han var så i den modsatte ende af spektret. Havde altid været rolig og hvilende i sig selv, og havde den måde nogle helt andre personlige egenskaber, et helt andet gemyt. Og havde måske også i løbet af sin barndom haft nogle interesser, der på en eller anden måde havde noget med fordybelse at gøre. Og havde måske også været en af de her tidlige læsere. Altså, jeg er blevet en læsehest efterhånden, men det er kommet på et relativt sent tidspunkt. Altså, jeg var ikke et af de der børn der, der sådan kom i biblioteket og lånte sådan en helt stak bøger, vel? Altså, slet ikke. Sådan et barn var jeg ikke. Det var på et ret sent tidspunkt, jeg kom i gang med at læse. Jeg tror faktisk, at jeg begyndte at ryge pip, før jeg sådan rigtig kom i gang med at læse. Selvfølgelig var der ting, jeg var nødt til at læse i skolen og altså noget, men altså læse i min fritid selvvalgt og for min fornøjelses skyld, det
Det gjorde jeg faktisk ikke, indtil på et relativt sent tidspunkt. Altså, var jeg 14 eller 15, da jeg begyndte at ryge pibe, altså, og jeg tror altså, jeg nåede at blive en 16-17 år, før jeg sådan rigtig begyndte at komme i gang med at læse. Nej, altså dem der, der sådan allerede som 10-12 år i der nede på skolebiblioteket og låne en hel stak bøger, jeg var ikke et af den slags børn. Men det kan vi jo så forestille sig, han har været. Så han har altså opnået en rimelig grad af belæsthed, måske nok en belæsthed inden for en rimelig let lektyre, altså når det nu er som barn og så videre, men han har trods alt læst, trods alt, ikke? Så han har læst, han har haft nogle andre interesser, der havde tilknytning til fordybelse, han har været et roligt og selvhvilende gemyt. Og lad os så bare få det til, at han måske er opvokset i et miljø, hvor der på en eller anden måde i hele opdragelses- og socialiseringstænkningen var noget ind over med åndelig udvikling og den slags ting. Altså, det kunne være, at han var steinerbarn, for eksempel. Bare for at tage sådan et eksempel, ikke? Altså, som var en mulighed. Ikke? Lad os sige, at han har været steinerbarn. Så kan enhver jo nok se, at selvom vi var lige gamle og begyndte at ryge pip samtidig, og lad os bare sige, at vi var nøjagtigt lige gamle, var født samme dag, og lad os så også bare sige, at det var nøjagtigt det er omkring en vinteraften i 82, tror jeg, ikke? Den selv samme vinteraften i 82, tror jeg nok, det var. Det er sådan lidt plus minus et år, det jeg siger her, men altså, har nok været en vinteraften i 82. Den selv samme vinteraften i 82 sidder vi og stopper og tænder vores første pipe. Altså, det kan ikke så, altså vi forestiller os her, at det har været nøjagtigt samtidigt. Så ikke desto mindre, så i kraft af alle de her andre ting, så ville han altså have haft et kæmpe forspring frem for mig. Altså, selvom vi begyndte at ryge pipen nøjagtigt samtidig, så ville han altså have haft omkring 10 års forspring. I kraft af sin natur og sit gemyt på den ene side, og også i kraft af sit miljø og miljøpåvirkningen. Altså, begge dele har været i spil, ikke? Hvor altså her forestiller vi os altså næsten, altså man kan sige, altså det er jo også et ideal, jeg tegner her, det er en ideal kandidat, ikke? Hvor jeg var absolut ikke en oplagt kandidat. Absolut ikke. Men nu forestiller vi os altså en nærmest ideal kandidat. Det er jo faktisk det, vi forestiller os. Og ja, idealkandidaten ville allerede i den allerførste begyndelse have et langt, langt forspring for sådan en som mig. Og sandsynligvis, så kunne man jo også tænke sig, at han har jo nok gjort det rigtige. Det har ikke været sådan som mig, der bare rullede cigaretter af pibetobak, fordi at dengang beskatningssystemet var anderledes dengang, så dengang der var pibetobak billigere end rulletobak. Så det var sådan, der var sådan en økonomisk gevinst ved at rulle af pibetobak. Selvom det blev nogle lidt sjove cigaretter, men altså det kunne man. Og så havde min far den der holder stående. Holderen har jeg endnu. Det er nogle andre piber, der står i den, men han havde den der holder stående med nogle gamle piber, ikke? Og dem fik jeg så lov at overtage. Og ham, vores
tænkte helt her. Han ville jo ikke have gået sådan til værks. Vi siger altså, han har været en af de der låne en hel bunke på skolebiblioteket der allerede der i relativt tidlig i sin skoletid. Så han har selvfølgelig begyndt med at gå på biblioteket og låne P.C. Olriks bøger. Så har han læst dem, og som det rolig og tænksomme gemyt han nu er, så har han siddet og tænkt over dem og overvejet det og tænkt, ja, jo, og på den ene side og på den anden side set. Og efter at have tænkt sagen grundigt igennem, så har han lagt en slagplan, ikke? Og er gået ud og købt en pibe, den rigtige pibe og en dåse tobak, den rigtige dåse tobak. Så han også på det plan og i forhold til de ting, ligesom har gjort det rigtige. Så at han har ligesom fået lagt en linje, hvor han har gjort det rigtige, altså mens jeg gik i gang og begik så stort set alle de fejl, der overhovedet findes, og som det på nogen måde, mulig måde kan lade sig gøre at begå. Der findes simpelthen ikke den fejl, jeg ikke har lavet. Så ja, og så kan man sige, okay, hvor er han så henne i dag? Jamen, mens jeg sidder som en udslidt og afsporet rotte, som tingene er gået galt for, jamen det kan da godt være, at han faktisk er en helt rigtig piberyger. Og at han faktisk ville kunne sige, at det var han. Uden at det var pral eller skryderi, og uden der var en eller anden lille tvivl inden i ham med, tager jeg nu munden for fuld, og kan jeg nu egentlig tillade mig at sige det? Han ville med sindsro og overbevisning kunne sige det, men ville sandsynligvis ikke gøre det, fordi det ville han ikke have noget behov for at gøre. Han har netop ikke brug for at sige det. Altså, det ved han ligesom godt med sig selv, og han skal ikke overbevise nogen om noget. Han sidder og hviler i sig selv, så han behøver ligesom ikke at skulle bevise noget over for nogen. Han sidder bare der og ved med sig selv, at han er rigtig piberyger. Og det er ikke noget, han sådan behøver at skulle bevise eller noget, fordi det er han bare, og det ved han godt. Han sidder ikke og råber op og praler eller noget. Han sidder bare stille og rolig og er perfekt, ikke? Og sådan er det. Ja. Den tanke kan man jo lege med. Altså, kunne man forestille sig det? Et eller andet sted, God knows where, sidder der altså en mand, som er jævnaldrende med mig, men som livet har været helt anderledes for. Men vi har det til fælles, at vi altså begge går ret meget op i det der med piber og tobak, men forskellen er altså bare det, den, at han kan finde ud af det, det kan jeg ikke. Kan man forestille sig det? Jamen, det kan man måske godt. Måske findes han virkelig. Måske er han et eller andet sted derude. Hvem ved? Det kunne da være.